Måske drømmer du om at arbejde med beauty, tjene dine egne penge og have mere frihed i din hverdag, men du har aldrig arbejdet med vipper før. På Sydsjællands Vippeskole i Køge har vi 3 forskellige uddannelsesniveauer: Basic, Pro og Master. Vippeteknik og Basis lærer du Classic Lashes, Hybrid Lashes og hvordan du laver et flot og naturligt resultat helt fra bunden. Du behøver ikke at kunne noget i forvejen, vi starter fra 0 og bygger det stille og roligt op. Herfra kan du begynde at tage dine første kunder, tjene dine egne penge og få en god start i branchen. Hvis du vil starte simpelt og trygt, så er det her den rigtige vej. Pro Vippeteknik og Basis er for dem, som der ikke bare vil starte, men gerne vil kunne tilbyde mere fra starten. Måske vil du gerne have flere behandlinger, kunne tjene mere per kunde og skille dig ud fra starten. Så er Pro Vippeteknik og Basis for dig. Du lærer Classic og Hybrid Lashes, Lash Lift og Brow Lamination, så du kan tilbyde flere behandlinger fra start. Det betyder flere kunder, højere indtjening og mere fleksibilitet. Du får også indsigt i, hvordan du prissætter, hvordan du får kunder og hvordan du bygger din forretning op. Vi kommer til at tale om salgspsykologi, markedsføring og økonomi. Hvis du vil tage det seriøst fra start, så er det her for dig. Den sidste linje, Master Vippeteknik og Basis, er for dem, der vil bygge en rigtig forretning. Hvis du ved, du vil mere end bare starte og faktisk vil bygge noget op, måske vil du gerne arbejde med beauty fuldtid, skabe din egen forretning og have fuld frihed i din hverdag, så er Master Vippeteknik og Basis din vej. Du lærer Classic, Hybrid, Volume, Lash Lift og Brow Lamination og får en komplet værktøjskasse. Og frem for alt så lærer du, hvordan du bygger en forretning op. Alt er baseret på min 10 plus års erfaring inden for både lashbranchen og salg. Så du kan arbejde selvstændigt, skabe en stabil indkomst og bygge noget, der er dit eget. Hvis du vil gå all in, så er det her din start. Classic, Hybrid eller Volume. Find ud af, hvilken uddannelse der passer til dig.